Welcome to my vlog. Welcome to my shit. Okay. Today's challenge: eat a fucking onigiri as fast as you can. Shit. Jeg ser Maxi brænde hele den. Det var stress. Så prøver den hele. Shit. What? Oh my. It's literally Kit Kat for days. Hold on. Jack Daniel, what? Drik noget vand. Når jeg er meget sulten og drikker noget vand, så hjælper det. Det er fucking trist. Holy shit. Oh ja, wow. Ej, det er virkelig godt. Jeg elsker ramme, hvordan det varmer kroppen, når man drikker det. Ja. Det er sindssygt. Det er rart. Det er mere rart, end at tage i kirke om søndagen. It's trash time. Dance for me. Det er sindssygt. Prøv at se træerne, hvordan de sådan bøjer sig ind over. Okay, this is the most beautiful house that I've seen so far. Look at this. I suddenly look much more clever. Okay, there we go. Det er det værste mad, jeg nogensinde har fået i hele mit liv. Det er så forfærdeligt. Det er næsten komisk. Se på manden. Han har aldrig smilet i hele sit liv. Lige pludselig begynder han at smile. Du ved, du har ramt bunden, og mange begynder faktisk at have et godt liv. Og hvor trist det egentlig er. Det er sindssygt, det her. This shit is so good. You know shit's about to go down when putting on her beating gloves. Socks. Beating socks. Okay, hold on. Beating socks? Nej, guys. Stocks? Mukbang. How is it? That's pretty dope. Wow. Cool.